Mit navn er Bjarne. Jeg vil i denne video præsentere begrebet differentialkoefficient. Vi har en graf for en funktion fx, og vi ønsker så at finde tangentens hældning i et givet punkt. Så vi vælger først at vælge et punkt. Vi går ned på grafen, indsætter et punkt, og vi kalder det her punkt for et fast punkt, og vi starter med at kalde det x0. Over på grafen, på y-aksen, kan vi så skrive fx0. For at finde hældning på tangenten, det er det, det handler om her, så skal vi bruge et hjælpepunkt. Så vi vælger et nabopunkt, det lægger vi herop. Så vi vælger at lægge en lille smule til ned på x-aksen. Det kalder vi delta x. Så kommer vi ud til nabopunktet her. Så hernede på aksen, der står x0 plus delta x. Så vi lægger en lille smule til x ned på x-aksen og får x0 plus delta x. Så går vi over på y-aksen på nabopunktet her og skriver f af x0 plus delta x. Det stykke herovre betegner vi så med delta y, eller nogle gange betegner man også delta funktionsværdi. Så det er forskellen i funktionsværdi. Nu skal vi bruge noget fra første år, hvor vi kender hældningskoefficienten på en ret linje. Og den kender vi fra første år, der siger a lige med, vi skal have forskellen på y-aksen, det bliver med forskellen på x-aksen. Så det hedder y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Det er den form, vi bruger fra grundforløbet. Så har vi så punkterne herovre, værdierne herovre, indsætter formen herovre, vi siger så a for, jeg skal lige huske at sige, vi tegner en ret linje igennem de to punkter, det er mig, der lige holder lidt. Den her ret linje, den kalder vi en sekant. Så det er hældningen på en sekant, vi ønsker at finde et formel for. Så vi tager f af x0 plus delta x minus f af x0, og deler med forskellen på x-aksen delta x. Denne formel er hældningen på den blå sekant, den kalder man en differenskoefficient. Differenskoefficient. Nu er formålet så, at hældningen på sekanten er lidt for stejl i forhold til grafens hældning i punktet, det faste punkt. Så nu skal vi ændre på de her nabopunkter, så vi tager og laver delta x lidt mindre, flytter punktet længere ned. Laver en ny sekant længere ned, laver en ny sekant længere ned, laver en ny sekant. Jeg kan lige prøve at vise en af sekanterne. Så vi tager en sekant igennem det faste punkt over det punkt. Så det bliver en ny sekant. I kan godt se, at hældningen på sekanten ændrer sig, når vi flytter punktet tættere og tættere på det faste punkt. Så er ideen så, at vi lader delta x blive meget, meget lille her. Delta x bliver infinitesimalt lille. Så den kommer til at ligge lige ved siden, altså vi har egentlig en nabopunkt, der ligger lige ved siden af det røde punkt. Så kan vi tegne en ret linje, som går igennem det, som kun lige rører det røde punkt. Det kalder man en tangent. Så en tangent i punktet her, som kun lige berører grafen. Så kan vi se, at grafen ligger her, og den bliver lige berørt, tangenten. Det er så det, vi prøver på at finde her, og det definerer vi så til at være den hældning der på grafen. Så vi lader delta x komme 0. Så vil sekantens hældning heroppe f af x plus delta x minus f af x 0. Divideret med delta x. Den her værdi af hældningen, den vil, når delta x nærmer sig 0, den vil give mig hældningen på tangenten. Den hældning kalder jeg så f mærke af x0. F mærke af x0. Så den her formel, det er det, man forstår ved differentialkoefficienten. Differentialkoefficient, som så måler hældningen på tangenten i det givne punkt. Så man læser det limes, når delta x går med 0. F af x0 plus delta x minus f af x0 divided med delta x, den her brøk,
den bliver til differentialkoefficienten f mærke x, 0.